Nordsverige, marts måned år 2000. To patruljer fra Jægerkorpset er på vej gennem det øde landskab. Ikke langt fra Polarcirklen. Nu vil jeg sige, at mange af de opgaver, det danske forsvar de løser i dag, det løser vi ikke derhjemme jo. Det løser vi udenlandsk. Og nu har vi jo Bosnien, Kosovo-situationen. Der kan jeg også finde for at finde sne jo. Så derfor er vi nødt til at også træne sne. Dette program handler om en gruppe nybagte jægersoldater, som for første gang skal prøve, hvordan det er at opholde sig flere døgn i et miljø, hvor temperaturen falder helt ned til minus 40 grader. Historien viser, at vind og vejr kan afgøre krige. Naturen kan være en større overmagt end selve fjenden. Da de tyske tropper led det afgørende nederlag ved Stalingrad under 2. verdenskrig, var en væsentlig faktor den ekstreme kulde, som soldaterne hverken havde erfaring med eller udstyr til at klare sig i. Fanges man først i en snestorm, er der ikke plads til mange fejltrin. Det fik en gruppe amerikanske soldater at mærke under en øvelse i Grønland i 1998, hvor de ikke var tilstrækkeligt forberedte på naturens uhyrelige kræfter. Nothing in the world was going right for them. They didn't have the equipment. They had injuries. They had, the weather was just dumping on them. Well, the biggest problem is radiation. And that's where they're losing heat directly out of their head and neck area. And off their feet and hands as well. But the head and neck area, if in 5 degree Fahrenheit temperature, you can lose 75% of your body heat right out of an exposed head and neck. No matter what the environment is, people stop drinking water. And now all of a sudden they start making wrong decisions. They start acting silly. They start fighting amongst themselves. They get to where they don't even want to work anymore. The equipment's real important. And good knowledge and those two things right there, and then a little bit of confidence in yourself, that'll keep a lot of folks alive for longer than they may think they're able to. If he's got that will to survive, he doesn't lose it, there's a good possibility he might make it out. And they made it. They had everything against them and they made it because they had that will. And it all revolves back to that, them having that will to survive. Selvom jægerkorpset kan drage nytte af andres erfaringer, er den enkelte jæger nødt til at mærke kulden på sin egen krop. Ja, man kan godt være en mand af en bestemt støbning og har bevist en masse. Og der kommer man selvfølgelig langt med. Viljen kommer utroligt langt med. Men uden udstyret, der kommer man ikke ret langt. Fordi man kan ikke rende ud her i et par badebukser og spille Tarzan. Så kan det godt være, at du er nok så hård. For så gør naturen og klimaet simpelthen, at det er kun et spørgsmål om minutter. Så er det afklaret. Så udrustningen for os er utrolig vigtig. Specielt om vinteren. Fordi uden den rigtig sammensatte udrustning, der holder vi ikke alle de dage, som vi kan holde, når vejret er varmere, og området er mere gørligt. Som en del af korpsets træning gennemgår soldaterne en uges vintertræning under vilkår, hvor en enkelt fejl kan betyde forskellen mellem liv og død. De trænes blandt andet i, hvordan man undgår panik, hvis man skulle falde i en våge. I løbet af den ugelange træning oplever de i 3 døgn ude i terrænet, hvordan det er at være afhængige af hinanden og det udstyr, som de ikke ville kunne overleve uden. Altså, grunden til, at vi bor pulk, det er fordi den udrustning, vi har med om vinteren, den mange gange var jeg meget mere. Der skal mere mad med, der skal mere udrustning, der skal mere tøj. Og sådan forskellige ting. Så hvis rygsækken den kommer for langt over de der 45-50 kilo, så vil man hellere trække, hvad det hedder, udrustningen i en pulk, end at bære rundt på den. Derfor uden har vi så også vores fjeldlug, fordi når vi går, så har vi ikke ret meget tøj på. Og så for lige at kan komme i læ for vinden og vejret, så trækker vi fjeldlugen hen over os og får den hurtigt skaffet af vejen, når vi går videre igen. Vand, det skaffer man jo normalt fra lavt liggende vandløb og
andre forskellige fra jorden, og så forskellige steder, hvor man så renser det. Heroppe har vi jo sne, så der er nok af vand. Så der har vi sådan et tankesystem, Arctic, med, hvor vi så kan smelte sneen. Den kører på petroleum, men vi bruger flybrændstof, fordi det er en tand renere endnu, og skulle give en højere flammeeffekt, så derfor tager vi den. Noget vi også i hvert fald har med, er vores GPS, global positionssystem, som kan fortælle nøjagtigt, hvor vi er hen via nogle satellitter. Det er meget vigtigt, hvis vi skal hentes på en eller anden koordinat, fordi vi er gode til at finde vej. Det er vi rigtig gode til. Men nøjagtigt at være lige plus minus nogle meter, det er utroligt svært, når det hele lige er hvidt. Og det eneste, man faktisk kan navigere efter, det er bjerge, slugter og sådan forskellige ting. Så derfor har vi GPS-systemet med, således at når vi siger, at vi er der, eller vi skal hentes der, eller vi skal møde der, så kan den give os et præg om, at vi er det rigtige sted. Så har vi også vores våben. Det er en C8'er, kanadisk 556 karabin. Men det har vi altid med. Det er sådan nogle af de ting, som gør det anderledes, når vi er ude i sneen. Når man færdes i helt ned til 40 frostgrader, er det farligt at komme til at svede for meget. Sved nedkøler kroppen, og er man først blevet kold, kan det være næsten umuligt at få varmen igen. Altså den dreng, der står i her, det er sådan set den, vi arbejder i. Den er vindtæt, den er ikke vandtæt. I hvert fald ikke ret meget. Og det vil sige, når man arbejder, det vil sige, når man er på ski, eller på anden vis, laver noget, hvor man sveder den, så har man den her på som yderst, også af hensyn til sløringen. At bevæge sig i timevis på ski med omkring 40 kilo oppakning på ryggen eller i pulken, kræver en fysik og en udholdenhed ud over det normale. Jamen, det er hårdt, fordi der er, som I sikkert har set, pulken, den vejer noget. Lidt afhængig af opgavens art, hvor meget skal vi bringe med os, så har vi rygsæk på os. Nogle de vælger at trække rygsækken i pulken, andre de har den på ryggen, eller man laver et skift. Så uanset hvad, så er det hårdt. Det er meget hårdt, og det er derfor, at det er en speciel type mennesker, vi skal have med herude. Jamen, det er jo fragtfuldt. Det er herude, man lever livet. Så her er det spændende ved, at her bestemmer vi ikke selv. Det er naturen, der bestemmer, og vi tilpasser os. Og det, jeg tror, alle de knægterne med her, de nyder det. At man kan ikke bare gå hen og trykke på en knap, så skinner solen. Eller man trykker på en anden knap, og så slukker man lyset, eller en mikrobølgeovn, eller hvad det er. Det er hårdt arbejde bare for at få noget varmt at drikke. Så jeg synes, det er et godt sted. Kroppen forbruger langt mere energi, når temperaturen går i minus. For at forsyningerne ikke skal veje for meget, har man udviklet en særlig form for frysetørret mad, som kan indtages uden de store forberedelser. Den form for mad, vi har med om vinteren, er en speciel amerikansk vinterration, hvor der er ekstra meget krudt i form af kulhydrater og fedt. Men normalt, når man er derhjemme, ikke, så brænder man en 3-4.000 kalorier af, og man holder sig godt i gang. Herude skal vi have 7.000 kalorier, mindst. Og dertil, der skal der hældes 3-5 liter vand ned, fordi kroppen arbejder det hårdere. Så der skal noget til. Så vi bestiller ikke andet at gå og drikke og spise hele tiden. Og hovedsagen af den kost, som er der i, det er frysetørret mad, og det vil sige, at man har en normal færdig lavet ret, hvor man så frysetørrer, og det vil sige, så trækker man alt væsken ud af maden, og så kommer man ikke rigtig til at veje noget. Og det eneste, vi skal tilføre, det er vand, og vand, det er vi nok af her. Så det er ikke noget problem. Og den kan man leve af utrolig lang tid. Ja, der er en 7-8 forskellige retter, og de smager næsten ens. Men bare det, der står noget andet på pakken, så gør det lidt kulør på det hele. At opholde sig døgnet rundt i et polarområde kræver, at jægersoldaterne ikke alene bruger deres egne ressourcer, men også forstår at bruge naturens byggematerialer for at få lidt varme og læ for vinden. Altså de der, så bruger vi kun snehuler, hvis vi er i en situation, hvor at vi skal have en smule mere varme og sådan forskellige ting. For en snehule, den kan man indrette således, at temperaturen i snehulen
Når den er på det laveste, så er den faktisk kun lige omkring 0 grader. Ellers så vil temperaturen altid være højere i en snehule, fordi der er så meget stillestående luft i sneen. Så er den lavet rigtigt, at det man sover på, underlaget man sover på, ligger højere end den øverste del af døren, så er det altid være over, eller omkring 0 grader i sådan en snehule. Vi er færdige med, vi har fyldt termokanderne her. I egne med bjerge og nyfaldende sne færdes man med en overhængende trussel for laviner og sneskred. Skulle en mand blive begravet i et sneskred, er det afgørende, at han findes og graves fri i løbet af meget kort tid. Se den her kære soldat, der er blevet væk for os. At han ikke har det samme gode udstyr, som vi har, så kan vi risikere at komme til at hjælpe sådan en organiseret redningsaktion, eller at vi selv etablerer. Så nu går vi i gang med at søge efter. Så legner vi op på et geled, skulder ved skulder, og gør søgestangen klar. Så hvis de også er med, så er vi klar. Der er noget, der hedder et løssne sneskred, og så er der noget, der hedder et flagesne. Og det er, man kan simpelthen drukne i et løssne sneskred, fordi at alle de partikler, der er sne i luften, dem indånder man, og så drukner man faktisk en anden, og et andet sneskred, der bliver man klemt i. Men man kan så sige, formår man at få lavet og folde sig sammen, således at man kan lave et lille rum, og man kan ånde i, jamen så har man et stykke tid at overleve i. Men man skal også bare tænke på udåndingsluften. Glatter sneen ud på undersiden og gør det ligesom is, og når den først bliver det, jamen så kan den luft, vi har i sneen, den kan ikke passere igennem ned til manden, og så dør han simpelthen helt mange. Så vi skal helst have fundet manden, i hvert fald inden der er gået en time, eller så begynder kurven at se meget kritisk ud, så er vi helt nede på, det er jo faktisk under 50% chance for at få folk ud af sneskred, hvis de ikke bliver fundet inden for den første time. Vi har noget her, der hedder en Ottovox, og det har vi på grund af sikkerhed. Ottovox er en lille sender. Når man sætter den til, så sender den et signal. Hvis vi så har en, og det har hver mand, den tænder han, og når de går ud i terrænet. Er vi så uheldige, at vi ryger i et sneskred, så dem, som ikke bliver fanget i sneskredet, kan dreje deres sender om til lige pludselig at modtage det signal, der bliver sendt. Og så ved at justere den her, så finder man frem til, hvor personen ligger begravet i sneen, så man hurtigt kan få ham ud, fordi det er tiden, man ligger i sneskredet, der bestemmer, hvor stor chancen er for at overleve. Det er lige der. Blandt Jægerkorpsets opgaver er at observere mod fjendtlige mål og indsamle informationer om militære anlæg eller troppeforskydninger. For at løse den slags opgaver risikerer en patrulje at skulle ligge på det samme sted i flere uger. En måned, det kan vi sagtens klare. Tag dem selvfølgelig bare mad og de forskellige ting, der skal med til det. Og så lever de i en måned under det her sløringsmateriale, og de kommer ikke ud. De går på toilet og spiser og sover derinde under. Og til sådan en patrulje, hvor der er de patruljemedlemmer, som skal være i sådan en, jamen der er der kun en kvadratmeter per mand at være der, så der er ikke meget plads. Så har vi sådan et sløringsmateriale, vi tager hen over os, således vi ikke kan ses fra luften eller fra andre folk, som bevæger sig rundt i terrænet, som både slører for termisk, og så også de signaler, der kommer fra radioen, kan det også dæmpe. Og det er godt nok til, at I kan holde varmen der? Ja, så er man så derude, at så er temperaturen i sådan en anordning, vi laver der, den er den samme temperatur, som der er udenfor, overalt, så er der minus 30, så er der i hvert fald også minus 30 ind i sådan en. Men det er derfor, vi har det gode udstyr, så skulle det ikke være noget problem. En konstant lurende risiko ved at opholde sig i kulden er forfrysninger. I værste fald betyder det, at den ramte mister fingre eller tæer. Forfrysninger er naturligvis alvorlige, uanset hvem man er. Men for en jægersoldat betyder det, at han ikke kan løse sin del af opgaven.
Jamen altså, forfrysninger deles op i to ting. Der er en førstegrads forfrysning og en andengrads forfrysning. En førstegrads forfrysning er en lille hvid plet, og det vil sige, lige i det område der, der er kulden, den er påvirket væv så kraftigt, at det er frosset til is. Det sker der ikke noget ved, fordi hvis man hurtigt bare tager sin handske af, og så lægger sin hånd på kinden, og så tør området op, jamen så forsvinder den hvide plet. Ignorerer man den stikken, der er i ansigtet, og de signaler, kroppen de giver, jamen så er således, at når temperaturen i vævet når 7 grader, så ophører nervefunktionen. Og når vi når under 1,6 grader, så er alt saltet trukket ud af cellen, så fryser den. Og forstår man ikke at tø det op i tide, så vil det ske, hvis man tager en finger. Og man ikke forstår at lytte til de signaler, så stopper blodet bare med at cirkulere. Derindtil hvor frysningen den er kommet til, og det vandrer bare lige stille længere og længere og længere og længere ind. Og bliver det ikke tøet op med det samme, jamen så går det koldbrand i. Så er det godt hugt den af. Den kommer aldrig igen. Er din patrulje klar? Ja. Har I trukket pulten i stilling over i siden? Der skal jeg lige have en, som bare lige holder løslig i snorene der, så slim ikke forsvinder. Løslig? Der skal holde fast? Nej, nu skal du selv smide op nu. Nå, for fanden. Så skal vi lige have Christians rygsæk til. De der til fødderne skal være dem. Ej, junglingerne der. De ligger nede i dogbussen. Har det? Ja, det gør det i hvert fald i morgen. Og den er jo spændt op og hænger kun på en skulder. Hvis vi er så uheldige at gå igennem isen i en våge eller sådan noget, så træner vi det, at for folk ikke går i panik og sådan noget, og så overhovedet ikke får noget med op af vand og isen igen, så træner vi her en procedure, så de får det hele med op. Fordi uden ski, uden stave, uden deres rygsæk og alt det, hvis det bare bliver isen, jamen så kan soldaten ikke klare sig. Så derfor er det meget vigtigt, i de sekunder, han har, inden at kulden faktisk lammer ham, at han tænker klart, og så ser, får det hele med op af isen, og får sig selv hævet op af isen, faktisk inden der er gået et halvt minut, ellers så bliver det kritisk. Jamen det kan blive et spørgsmål om liv og død. Forstået på den måde, at hvis man ikke forstår at få lynhurtigt gjort noget ved det der kolde tøj, få det væk og alt det der, jamen så bliver man totalt lammet, og så bliver man nedkølet så hurtigt, at inden for nogle timer, så er man død. Så snart alle de der luftlag, som man opbygger i beklædningen for at lave isolering, så snart de ryger i vandet, så bliver de klistret sammen, alle sammen. Og så påvirkningen udefra, det er ligesom magnet, den vandrer direkte ind igennem tøjet, ind på huden, ind igennem vævet, og så lammer den åndedrætsorganer og det hele, og så køler den motoren ned, og når motoren den når under den 30 grader, ja, så får den svært ved at slå omkring 28. Så stopper. Så er blodet så tykt, det ikke kan køre rundt længere. Hvem hjælper Bo? Altså, vi kan lige hjælpe hinanden her, fordi vi er også koldt på bord, for vi er alt det her. Hjælp Bo. Så snart at patruljen har fået hævet ham op af vandet igen, så får de hurtigt taget tøjet af ham, som I har set her. Får de ham puttet i hans sovepose, og så trækker de ham væk fra, hvor det er sket. Det er ikke kritisk længere, snart de har fået ham i soveposen, for der har han varmen i. Det er ingen noget problem. Jeg skal bare lige ud og løbe, så får det varme. Hvis vi nu skal sættes ind et eller andet sted, hvor der er sådan et køretøj, og det er der stort set alle steder, hvor der er sne, så kunne man jo som en af infiltrationsmetoderne bruge dette køretøj til at infiltrere patruljen, hvis vejret ikke var til at nogle af de andre former for infiltration, som flyvning, faldskærmsspring, andre forskellige ting. Så sådan bliver det brugt.
Hvor god ser I alt de fart? Det der svenskers spor med de der skarpe sving der. Nu når vi har kørt der I 5 minutter mere, så skulle jeg gerne kunne tage sådan en sving, uden at nogen falder af. Så det er de to fart, de får alle hug, hvis ikke stemmer imod. Og virkelig, det gælder også andet bag I, selvom man føler, at jeg har ikke noget at sige. Men der er utrolig meget at sige bag I, så med det samme, uden af. I ser godt ud. Kør vej igen. Jægerkorpset benytter de såkaldte telemark-ski, når de bevæger sig rundt I terrænet. Men da stort set ingen andre bruger denne type ski, kan de identificeres på sporene. Derfor overvejer man, hvordan man I højere grad kan bruge snescootere til at komme fra sted til sted. De snescootere, vi har I Jægerkorpset I dag, bliver brugt som sikkerhed. Når folk de ude I terrænet, og sker der et eller andet I terrænet, så bruger vi snescooteren til at komme dem til undsætning. Eller skal vi sætte op en jordtrop for at nedtage faldskærmsspringere, bruger vi også den, fordi der kan man komme med en stor vægt, for at trukke den ud I terrænet, det svært at gøre på ski. Men teknologien siger I dag, fordi at de eneste faktisk går på den bredde ski, vi går på, det soldater. Men alle har snescooter. Så du kan ikke se forskel på, om du kører militær snescooter, eller du kører civil snescooter. Så det ender nok med en dag, at man også infiltrerer patruljer på snescooter. Det tror jeg meget på. Som sidste del af træningen skal de to patruljer afsted på en 30 km natmarsch. Målet at nå tilbage til kasernen I løbet af morgenen, og der ikke afsat tid til at sove undervejs. Formålet med træningen at gøre de unge jægersoldater parate til at møde hvilken som helst udfordring, hvor som helst. Ja, det bliver så ruten. Det var den bedste rute. Fordi du begynder at trække op af her, så bliver det kraftigt, så kopieret. PM, han gik den her vej, og den jo, hvis du sådan kigger på det, den jo 4 km kortere, den vej opover. Mm-hmm. Men han kom meget senere ind normalt, fordi han strøg I en masse skidt på ude, og den nedkørsel og træer og sådan noget andet skidt, der var derude. Jamen, jeg kan godt snakke om det tid om den der. Ja. Jeg kan ikke betale, at gå I det der. Nej, det kan jeg ikke. Hvor vej går det, når du går nu? Går du lige op der vejen, altså, eller går du ned over søen, der med samme? Eller går du bagom, der ind igennem lige, eller hvad gør I? Okay. Ja, Thomsen han siger bare. Der kun gået knap 6 timer, siden de to patruljer blev sendt afsted på den 30 km lange forskydning. Her kommer de tilbage til kasernen mange timer før planlagt. Udsigten til et varmt bad og en seng at sove I, har fået dem til at bruge de sidste kræfter for at komme inden døre så hurtigt som muligt. De er vist bare fyrt kanon. Ja. De er også bare fyrt kanon, ja. Ja, er der andre måder? Jamen, jeg ikke har fint. Prøv at høre her. Det, der vigtigt, det at få tingene ind. Bare få dem op fra pulten og rygsækkene. Herind. Og så få jeres ting hængt op I tørrestuen, og det ting, jeg har på. Lås nu af bundstykker ud af geværene og låst ind. Og så plejer jeg bare jer selv der sauna. Og så vil jeg være nede I byen og købe sådan et eller andet krudt. Halvliters. Så er I klar, så I siger til. Ja. Så på bedste vis, så rører vi lige holder vi I morgen. Bare vi får det her ind. Og så lige hjælp den anden her. Der noget, jeg kan se, der nogen, der er noget af det, vi nu Det er hårdt. Så sidste bælge, så får vi den der ud. Det er fast. Super. Nej, jeg blinkede.
I går der gik der lidt sport i en, fordi da de nåede kontrolpunktet ude efter de første 15, der gik der jo kapløb i en. Så de bankede bare afsted, velvidende, at de nåede hertil. Så kom de ind, for de havde snuppet dem, da de kom herop til, hvor de har kørt sig selv ned på væske og energi. Og så sagt til dem, at I kan godt lige få det over, og så lave noget andet. Så var de gået helt nemt flag. Men det er sådan noget med tillid til hinanden, at sådan gør man ikke. Når man er blandt jæger, så kommer der ikke de der ting, som man ikke lige ved noget om. Det er sådan udskrevet rent. Korpset kan indsættes i områder med kulde og sne, som de for eksempel er blevet det i Bosnien og Kosovo, hvor de mere end noget andet sted har brug for deres specielle færdigheder og jægersoldatens særlige kendetegn. En ubøjelig vilje til at nå et givent mål. Vi kan ikke bare give op, når vi er i en eller anden situation. Vi må få det bedste ud af situationen som overhovedet muligt. Det kan være, at det hele falder sammen om ørerne af en. Derfor skal vi stadigvæk løse det, vi er sat til. For alternativet er jo bare, at der kommer nogle andre af nogen fra vores enhed, som skal ind og løse det, vi nu ikke formoder at løse. Så derfor kan man lige så godt løse det og få det bedste ud af det første gang. Så viljen, det har utrolig meget at sige. Hvornår giver en jægersoldat op? Ringer aldrig op.